Vi skal her se, hvordan vi kan håndtere større datamængder på en lidt smartere måde i GeoGebra. Ofte er det jo sådan, at antallet af data, måldata, datasæt, er meget stort, og de kan så ligge som for eksempel tekstfiler i en datalogger, eller de kan være præsenteret i forskellige former for tabeller i både Excel og Word. Her har vi et eksempel i Word, hvor vi skal have flyttet nogle data fra en tabel over i GeoGebra. Og det foregår ved, at man markerer det, man skal have kopieret. Skal vi lige have det gjort ordentligt her. Markerer det, man skal have kopieret, og så bruger man simpelthen bare, så bruger man bare klippe klister. Altså Ctrl-C og over i GeoGebra, gå op i vis, regneark. Og vi trykker på Ctrl-V for at sætte vores dataværdier ind. Over i B-søjlen skal vi så have vores tryk, og det igen markerer kilden og tryk Ctrl-C, og vi går over i B-cellen i GeoGebra og trykker Ctrl-V. Så har vi i princippet vores måledata overført til GeoGebra. Vi kan ikke se noget i vores tegneblok endnu, og det er fordi vi ikke har nogle punkter, men dem skal vi konstruere. Det er sådan, at punktets x-værdi, det er indholdet af A-cellen, cellen A1, og y-værdien, det er cellen B1. Så vi går over i celle C og skriver et lighedstegn og en parentes, som om vi vil starte et punkt. Og så skriver vi A1, vi refererer til indholdet i celle nummer A1, komma, celleindholdet i B1. På den måde får vi et punkt, og vi kan lige gå over og se, om vi kan fange det over GeoGebra. Og det kan vi. Vi kan se, at det ligger hernede i lige en lille smule over x-aksen. Når vi så skal have de andre punkter lavet, så skal vi ikke sidde og taste. Vi markerer det punkt, vi allerede har lavet. Går ned i hjørnet, til der kommer en krydsmarkør, og holder den nede og trækker. Og så har vi fået overført samtlige punkter til vores tegneblok. Og vi kan nu begynde at lave noget regressionsanalyse på vores datapunkter. Og vi kan jo gøre, som vi har gjort hidtil. Vi kunne jo gå over og markere punkterne, og så lave en almindelig lineær regression, som vi har set et par gange før efterhånden. Og det er bare at gå ned og vælge funktionen bedste rette linje. Så har vi et matematisk udtryk for sammenhængen mellem vanddybden og trykket i atmosfære. X-værdien repræsenterer vanddybden, og Y-værdien repræsenterer trykket i atmosfære. Det gør også på en lidt smartere måde. Vi skal lige den her ud igen for overblikets skyld. Det gør også på en smartere måde. Hvis vi går over i vores regneark igen, så kan vi markere vores punkter. Og gå over og aktivere statistikværktøj. Det der hedder, i udgangspunktet hedder enkelt variabel analyse. Og det var noget frygteligt sludder. Vi skal over have fat i den, der hedder to variabel regressionsanalyse. Vi har jo to variable, der afhænger af, eller hvor vi vil undersøge, hvordan de afhænger af hinanden. To variabel regressionsanalyse. Det er nogle farlige fine ord, men det er nu ikke så farligt endda. Så trykker vi simpelthen på knappen analysere. Og i den her sammenhæng, der beskæftiger vi os kun med lineær regression. Så vi går ind og vælger den, der hedder ned i klikboksen hernede, så vælger vi den, der hedder lineær. Og vi kan se, at vi igen får et udtryk her. Y er lige med 0,9956x plus 0,9296. Det er igen et udtryk, der beskriver sammenhængen imellem vanddybden og så trykket i atmosfære. Hvis vi gerne vil have den præsenteret i vores tegneblok, så kan vi gå herop og højreklik og så vælge kopiere til tegneblok. Vi lukker den ned, og vi kan se, at nu har vi en præsentation af både vores målepunkter og regressionslinjen. Vi kan lige prøve at se på, hvis vi forestiller os, at vi ikke vil se på målepunkterne,
eller have dem formateret på en anden måde, så kan vi lige gå over i regnearket igen. Og gå ind i egenskaberne. Og ind i egenskaberne, der kan vi skifte farver og så videre, hvad vi nu har lyst til. Og stil. Det kan godt være, hvis vi vil have flere måleserier i det samme dokument, jamen så kan det godt være, at vi vil skille det ad med både farver og sådan nogle forskellige punkter. Punkttyper. Og vi kan se, når vi er over i tegneblokken, så har vi fået en ganske ulæselig grøn, lysegrøn farve her. Jeg må hellere få den kørt tilbage igen, for det ser lidt. Sådan. Så på den måde kan vi gå ind og formatere osv. Vi kan også vælge, at vi slet ikke vil se vores objekter over i tegneblokken, men kun regressionslinjen. Vi skal nu prøve at se, hvordan vi kan anvende vores linjeligning, som jo er et udtryk for regressionslinjen. Og vi antager, at det her det er videnskabeligt holdbart, det udtryk, vi har fundet frem til. Og det altså er en god beskrivelse af sammenhængen imellem trykket i atmosfæren og så vanddybden. Og vi forestiller os en situation, hvor vi gerne vil beregne vanddybden i for eksempel 3 meter. Vi går i inputlinjen. Og så skriver vi B, fordi linjen har navnet B, og så laver vi en parentes, hvor vi så kan skrive 3, og vi taster enter. Det tal, vi får hernede, 3,91, det er jo så trykket i atmosfære, når vanddybden er lige med 3 meter. Hvis vi forestiller os en omvendt situation, at vi kender trykket i atmosfære, man gerne vil beregne den tilhørende vanddybde, så skal vi jo løse en ligning. Og det kan vi jo selvfølgelig gøre med papir og blyant, med de gode gamle metoder. Vi kan også bruge vores forskellige matematikprogrammer. Og her i GeoGebra er der også en mulighed for at løse ligninger. Hvis vi går op i vis, og så vælger den funktion, der hedder kas, så får vi et værktøj, som blandt andet kan bruges til beregninger til at løse ligninger med. Og vi forestiller os, at vi har en situation, hvor vi har, vi kan sige, 5 atmosfærer, og vi gerne vil finde den tilhørende vanddybde. Så derfor skriver 5 er lige med. 0,996 gange x plus 0,9296. Og vi husker lige det her med kommaer, som skal være punktummer. Så det vi er til at stå her, det er jo så en ligning. Vi skal finde x, og x det er jo den vanddybde, vi skal være på, for at vi har et tryk på 5 atmosfærer. Og der har vi 2 muligheder for at få præsenteret en ligningsløsning. Vi kan gå op på den her, der hedder eksakt beregning. Men eksakt beregning, den giver selvfølgelig en... det var noget sludder det der. Vi skal ikke have en beregning af nogle tal, vi skal have en ligningsløsning. Så vi går over her, og så står der beregner løsninger til en eller flere ligninger. Vi skal altså klikke på den knap herovre. Og så kan vi se, at så står x som et eller andet tal, og det er jo ikke et retvisende udtryk for trykket. Det er ikke til at forholde sig til tal i hvert fald. Så vi går over og vælger, at vi skal løse den, vi skal løse den numerisk. Og så får vi en talværdi i stedet for, og der står x lige med 4,09 meter. Det betyder altså, at vi har et tryk på 5 atmosfærer i 4,09 meters dybde.